Jeg har været ung i den tid, 50'erne, 60'erne og 70'erne. Og det var jo der, hvor der var ikke nogen fri abort til os. Så det har mit liv været præget af, ja. Og så har jeg fået 4 ønskebørn. Men før det fik jeg også 3 aborter. Ulovlige. Jeg blev gravid første gang med min første kæreste. Jeg var 16 år. Og han havde en ven fra nattelivet. Det foregik på stuegulvet med aviser under. Og det var med sæbevand. Og så skulle jeg op på scooteren, og så kørte vi kilometer efter kilometer efter kilometer efter kilometer for at få gang i hele. Og om natten fik jeg frygtelige smerter. Jeg kan huske, at jeg lå op og bed i min dyne, fordi min mor og far ikke skulle høre det. Og næste dag så slæbte jeg mig i skole. Og så fik jeg min menstruation i løbet af det næste døgn. Så blev jeg gravid igen på et tidspunkt, jeg var 19 år. Og det var en meget, meget ældre mand, som var gift. Men han havde så til gengæld et meget stort netværk. Så han fik arrangeret det sådan, at der var en overlæge på hospital, som tog mig ind, og jeg tror, at jeg kom ind med en diagnose, der hed uregelmæssige blødninger, og fik en udskrabning. Så det var jo let gjort, og jeg har fornemmelsen af, når jeg tænker tilbage på det, at jeg var ikke den eneste, der blev hjulpet sådan, men det var jo det bedre borgerskab, der brugte den metode. Den tredje gang, jeg måtte igennem det, det var egentlig den værste. Der var jeg 23-24 år. Og der fik jeg en adresse fra en kollega. Åbenbart, han var gynekolog. Og jeg ankom der, og det viste sig, at det var en mand i 50-60 års alderen. Han stod i hvid kittel, men den var totalt åben, med bart bryst. Og jeg sagde pænt goddag til ham, og så begyndte han at tage på mig med den anden hånd. Og jeg blev rædselsslagen simpelthen. Jeg kan ikke huske, om jeg slog, eller hvad jeg egentlig gjorde. Jeg ved bare, at jeg flygtede ud af klinikken. Men det skulle ske, så jeg måtte gå tilbage og sige undskyld over min opførsel. Og det var umodent af mig. Og så blev jeg lagt i narkose, og det blev gjort. Og kort tid efter, så talte jeg med en anden kollega, som også havde været hos ham. Og hun var også blevet lagt i bedøvelse, men vågnede desværre op under bedøvelsen, hvor han stod med sin penis op i hende. Og der var jeg også så heldig, jeg så igennem. Men jeg ved den dag i dag ikke, hvad der egentlig skete mig. Jeg aner det ikke. Jeg fortæller det her for, at man skal forstå, hvor ynkeligt kvinder blev behandlet. Og hvor nedgørende det hele var.